Dem i chatten, når I sender eller stiller et spørgsmål, så vær sød og skriv navnet på det menneske, I gerne vil stille, eller person, I gerne vil stille spørgsmålet til. Så kan A bedre finde ud af det. Og hvis det er til hele panelet, skriver man bare hele panelet. Har jeg mere? Er det ikke det, vi plejer? Jo, det er det. Det er så fint. Det tænker jeg. Så hopper jeg ned, og så ønsker jeg rigtig held og lykke og pøj med det hele. Og vi er så taknemmelige for, at I tør deltage. Jeg vil også gerne sige tak til jer alle sammen, fordi I kommer og deltager. Det er rigtig betydningsfuldt, specielt fordi at det er et meget tabubelagt emne at tale om døden, og det er i det hele taget at miste. Og jeg vil sige, at vi har nogle rigtig modige deltagere på i aften. Og det kommer til at gå tæt på, og det er okay at blive ked af det. Det er okay, vi er mennesker. Så jeg skal nok heller ikke kunne sige mig fri for at blive ked af det. Så og så vil jeg starte med at sige, at vi har jo selvfølgelig A, vores sekretær, og så har vi, starter lige her, Yvonne. Yvonne har mistet en søn. Og så har vi Rebecca, hvis morfar er døende. Og så har vi Helle, som desværre selv er døende. Og så har vi Vilma, som er sygeplejerske, som passer døende. Så det er sådan lige en kort resume. Og så vil jeg håbe, at vi kan gøre det så respektfuldt som overhovedet muligt. Jeg håber, folk nede i chatten tager godt imod jer alle sammen. Og jeg vil prøve, og jeg har nogle spørgsmål, der kommer lidt tæt på. Så igen, hvis der er noget, der er for tæt på, så må I bare sige, at I ikke har lyst til at svare på det. Det er helt okay. Jeg tager det ikke ilde op. Så men jeg starter med dig, Yvonne. Ja. Du har mistet din søn. Hvor gammel blev din søn, og hvor længe siden er det? Hvor længe siden er det, og hvor længe siden er det, han gik bort? Det er 5,5 år siden, han er gået bort, og han var i en alder af 28. Ja, hvad døde han af? Galopperende kræft i hele kroppen. Okay, hvordan var det bare fra den ene dag til den anden, man fandt ud af det, eller hvad? Det startede i hofterne, og så gik det til nyrerne, og så var han til nogle scanninger og nogle røntgen, og havde prøvet, da han var blevet indlagt på hospitalet, så var han til en masse MR-scanninger og CT-scanninger. Og efter et par måneder, så vi, hvor det var henne, og det var faktisk selvfølgelig i hofterne og i nyrerne, men det var faktisk også gået i rygsøjlen og i knoglerne. Ja. Så da vi fik hans, dødsdom, så fik han at vide, at han skulle til noget strålebehandling. Og hvis det ikke hjalp, så havde han 3 måneder tilbage. Ja. Der gik så kun 6 uger. Okay. Så ja. Ja. Rebecca, din morfar, han er jo døende. Har du et tæt bånd til ham? Det er min farfar. Din farfar, undskyld. Ja, det har jeg. Så derfor gør det meget ekstra ondt på mig. Ja. Han er den eneste. Jeg har ikke nogen morfar eller oller eller tilbage. Jeg har egentlig kun min farmor og min farfar. Så det gør sgu lige lidt ekstra ondt, da diagnosen den kom. Hvor længe er han tilbage at leve i? Jamen, det er ikke helt til at sige, hvor længe han har tilbage. Han har fået stråler, han har fået kemo og immunterapi og livsforlængende behandling. Og der er ikke rigtig noget, der virker på ham. Desværre. Hvor gammel er din morfar? Han er lige fyldt 67. Okay. Det er også stadig ung, eller? Ja, alt for ungt. Så de har sat behandlingerne på pause, fordi der er ikke nogen grund til at give ham dem, når der ikke er nogen effekt, fordi de er bange for, at hvis de bliver ved med at give ham det, at det så ender med at slå ham ihjel. Okay. Ja. Og hvor er det, han har kræft henne, siger du? Han fik konstateret lungekræft, og så har det jo egentlig bare spredt sig opad. Så han har både væske i lungerne og omkring hjertet.
Og så er hans ene stemmebånd dødt. Okay. Ja. Helle, ved du, hvor langt... det er lidt... Jeg er ikke helt selv så vild med det her spørgsmål, men ved du, hvor lang tid du har tilbage at leve i? Nej, det ved jeg ikke. Nej. Hvad har du af familie, mand, børn og så videre? Jeg har 3 børn og 6 børnebørn. Ja. Har du Og nogen? så har jeg en mor, som er et stykke hen i dement, og som ikke kan rumme det. Ja. Og så har jeg en rigtig god veninde, vi har holdt sammen siden 2. klasse. Hun er også svært ved at rumme det. Ja, det er jo også forståeligt. Ja. Men jeg har simpelthen, da jeg var til samtale, den sidste samtale med lægen, der spurgte jeg ham, hvor længe kan jeg leve sådan her? Og så siger han, jamen ved du hvad, det er ikke at se på dig, at du har kræft. Dertil skal siges, at jeg har kræft. Ja. Hvilken type kræft? Og jeg har kræft i min blære. Jamen kræft er kræft. Ja, selvfølgelig. Altså det har jeg spurgt ind til, og jeg får bare at vide, kræft er kræft. Og jeg fik det i sidste år. Det var rigtig ubehageligt den dag. Jeg skulle i en PET-scanner, og jeg havde det rigtig dårligt, og det kunne personalet godt se. Men alle pressede mig til at komme derud, og så blev jeg hentet af en flextaxa, og så siger han sådan til mig, du har det ikke særlig godt. Nej, siger det har jeg bestemt ikke. Jeg kunne godt bruge sådan en brækpose der. Så sagde, det holdt han så ind og gav mig, og så sagde han så over radioen til dem, som planlægger hans kørsel, at min tur, den gik direkte til Aabenraa. Han skulle ikke have flere ind. Og han var også gammel portør. Og jeg skal love dig for, at der var bare service, altså virkelig service fra hans side af. Med det samme, da jeg kom ud til den PET-scanner, blev jeg lagt over en ting, for jeg kunne simpelthen ikke holde ud og holde mig op. Men der fandt de så ud af, at min blodprocent var helt nede på 3,2. Så jeg blev sat i en scanner, en PET-scanner. Og så sagde jeg til dem, inden jeg tager herfra, så vil jeg snakke med en læge. Og der kom så en læge, og han siger, ved du hvad, jeg henviser dig simpelthen til akutmodtagelse, for jeg kan ikke sende dig hjem med en blodprocent på 3,2. Så det er lidt af min start. Ja, okay. Vilma, du er sygeplejerske og har passet de døende. Hvad man kalder det? Terminale patienter, eller hvad tænker du? Ja, når man våger over de døde. Hvad kalder har det ikke et bestemt navn? Vågkogen. Ja, vågekogen, men altså, det er faktisk nogen, man på sygehuset kan for eksempel, hvis det nu er en døende patient, vi vurderer, at der ikke rigtig er nogen pårørende, og de ligger meget alene, så kan man faktisk gennem Røde Kors og andre hjælpeorganisationer få fat i det, der hedder en vågekone. Okay. Og det er så frivillige, der kommer og sidder hos døende. Okay. Og det bruger man både på hospice og på hospitaler. Det var faktisk meget relevant viden. Hvordan føles det at passe døende? Ja, det er jo meget forskelligt, altså afhængig af, om det er meget unge, eller om det er meget ældre mennesker. Men det er jo altid meget specielt, når man ved, at det går den vej, og altså man prøver så vidt muligt at have den respekt, som det kræves. Altså det synes jeg faktisk, det kan godt være, at man ikke altid oplever det som patient, men
Jeg synes faktisk, vi prøver at have en respekt for både familien og den døendes ønsker langt hen ad vejen. Der er jo nogen, der gerne vil dø hjemme, og nogen vil meget gerne dø på sygehuset. Ja, jeg synes, man så vidt muligt inden for de rammer, der er, prøver at gøre det godt. Føler du, at den døende er afklaret, sådan, inden de skal herfra? Jeg synes faktisk, at det er meget forskelligt. Men der er det jo også, plejepersonalets opgave. Altså hvis man nu har en, der for eksempel virker meget bange for døden, eller bange for ubeskriveligheden, altså hvad er det egentlig, der skal foregå? Altså ligesom at få i tale sat de ting der. Men rent det at være afklaret, det tror jeg egentlig de færreste, de kan sige, at de er. Det er Ja. bare min erfaring. Ja. Og så er der nogen, som der virkelig, som virkelig har brugt tid på at arbejde med sig selv, som er meget afklaret. Jeg vil sige, det er altså meget forskelligt. Ja. Ja, okay. Yvonne, har du nogle børnebørn fra dine søn af? Nej, Det vil sige, at det der, da han gik bort, der var det ligesom enden med ham. Der er ikke noget, der kan nej, viderebringe. han var ikke, han havde ikke nogen kæreste, og han havde ingen børn. Nej. Han Hvordan? havde så sin lillebror og mig. Ja. Hvor hans lillebror fra den ene dag til den anden lukkede sig inde i en egen lille boble, fordi at Hvor gammel var han, Yvonne, da det skete? han var 3 år yngre end sin storebror. Og han Så var han var 25. 25. Ja. Men de var sammen 24/7 og lavede alt muligt sammen og gjorde sådan nogle ting sammen. Så den der sorte klap, den gik bestemt meget langt ned på ham. Så fra at være en social ung fyr sammen med sin storebror, så blev han ikke social og sad faktisk mere eller mindre inde på sit værelse 24/7. Ikke også? Og det var faktisk mere hårdt, at han ikke var social, end at ikke at det skal sammenlignes, for det kan det jo ikke på nogen måder, men fra at have en velfungerende ung dreng eller ung mand på 25, der drønede rundt, ja, det er sgu svært, altså. Fordi Fik I hjælp til at snakke om det? Undskyld, jeg afbryder. Ja, det gjorde vi. Vi fik igennem med Kræftens Bekæmpelse over på hospitalet over, eller vi fik fra palliativ afdeling over på til Kræftens Bekæmpelse. Ja. Vilma, jeg bliver lige nødt til at sige, at jeg er helst den, der stiller spørgsmål, fordi ellers Ja, så der måske undskyld. kommer lidt rod i de Helt i spørgsmål, orden. du selv har. Helt i orden. Nå, det var godt. Ja, nej, nu bliver jeg helt forvirret. Kan du huske, hvor du nåede til, Yvonne? Ja, men det var, at Vilma spurgte lige med, om vi havde fået noget støtte og noget hjælp, og det havde vi jo. Og det, der gjorde, at jeg også kom lidt videre, det var for, at min store søn, han selvfølgelig var meget åben og snakke med sine venner om, at han blev sgu ikke frisk igen. Han blev ikke frisk til at kunne gøre nogle ting. Han var døende. Han vidste godt selv, at han var døende. Ja. For han havde forlangt, vi havde været til en lægesamtale ude på Herlev, der havde han blevet indlagt derude. Og der blev han bare den der type der, da han fandt ud af, hvad der var, der skulle ske. Altså, så vendte bøtten for ham, og hvor han bare til at være åben og snakke med alt og alle om, at jamen, I får mig ikke tilbage igen. Altså, jeg ved, hvor langt jeg ved ikke, hvor langt jeg er i mit liv, men jeg ved bare, at jeg lever ikke hele resten af året. Ja, Og det valgte han at være åben og snakke med venner om. okay. Og det har også gjort, at jeg har været åben om at snakke om det, ikke også? Ja. Så det vil sige, at
at det er sådan den måde, du har klaret dig igennem soveprocessen. Det er Ja, egentlig at få snakket åbent omkring det. ja. Og din søn har været klar over det. Men hvor lang tid nåede han at være syg, din søn? 6 uger. Det var også vildt. Fra I fandt ud af, at han gået, og inden at han var til undersøgelse, havde han så gået og haft det skidt, eller hvad? Han er gået og haltet og sådan noget, og jeg tænkte om det var fordi han ikke gad at gå med vores hund om aftenen. At han ikke gad at gå ned ad trapperne. Det var derfor, han havde ondt. Og han havde fået at vide af en vikarlæge, han havde forhøjet infektionstal. Og så var jeg jo mor, men jeg var samtidig også ude i at arbejde i hjemmeplejen. Så jeg blev stikåndssvag og ringede op til den vikarlæge og spurgte, hvad fanden hun havde tænkt sig at gøre. Fordi jeg synes ikke, det var særlig morsomt, at han havde forhøjet infektionstal. Der måtte jeg lykke andet til det. Ja. Og så blev vi indkaldt over til Rigshospitalet. Og så den læge, der var der, hun sagde, hvor der var, jeg kan huske det var en fredag. Og så hvor der var, Dennis, jeg kan ikke vente til på mandag med at få at vide af din læge, hvad det er for noget. Jeg bliver nødt til at indlægge dig nu, for hun troede jo, det var noget i blodbanerne. Det var det jo så ikke, vel, fordi der var der allerede den første plet på hans hofte med kræft der. Ja. Så ja, Ja, okay. Rebecca, ved din farfar godt selv, at han skal dø? Ja, det var han. Men det er ikke noget, vi snakker om. Han har sagt med nogle ting, at den dag han ikke er her mere, at så skal mig og min søster have dem. Okay. Så der er ikke, så I har ikke sådan planlagt den sidste tid for ham, eller nogle oplevelser, I skal nå at have, eller et eller andet, han gerne vil opleve? Har I ikke snakket med ham om det? Om, hvis han har nogle ønsker? Altså min farmor og farfar har taget rigtig meget med Oslobåden. Ja. Så de var med Oslobåden her i weekenden. For ligesom at gøre det, mens at tiden er der, og han ikke er dårlig. Ja. Han har også sagt, at det vil han rigtig gerne, og han vil også rigtig gerne til Tyrkiet, fordi der elsker de også at komme, og på et kroophold. Altså, han er jo sådan meget bevidst om, at han ikke har uendelig tid. Ja. Og vi er ikke en familie, der sådan, altså vi er ikke en familie, som snakker sådan super meget om følelser, og siger, at vi elsker hinanden. Men til hans fødselsdag, der krammede vi mig og min farfar, og så fik jeg et kys på kinden. Og det kan jeg stadigvæk mærke den dag i dag. Altså det kommer aldrig til at glemme den følelse. Nej. Fordi det er også sådan en, det er også sådan hans sprog, ligesom at sige, at han elsker os. Altså uden at sige, at han elsker os. Ja, uden ord. Ja. Ja. Så det vil sige, så I har heller ikke planlagt, altså der er ikke noget, der er planlagt, I har ikke nogen tanker om, hvad I skal gøre ved ham sådan fremadrettet, eller for ham, eller hvad med dig? Siger du så ikke til ham, at du elsker ham, og selvom I ikke siger det i din familie, men nu hvor I ved, at det er tidsbestemt, hvor længe han er tilbage, så er det måske vigtigt at få sagt nogle af de ting. Altså jo, jeg havde en rigtig grim oplevelse her i mandags med ham. Jeg ringede til ham og spurgte, hvordan deres tur var gået, fordi de var kommet hjem der søndag aften. Og så kan jeg bare høre på ham, at han har det rigtig dårligt. Og han hiver sådan lidt efter vejret og er sådan lidt fjern i det. Og heldigvis er min mor hjemme, fordi min søster blev opereret der i weekenden. Så jeg ringer til hende og siger, at han har det altså ikke godt, hvad skal jeg gøre? Så jeg skynder mig at tage tøj på og cykle derned. Heldigvis er min mor så kommet derned, hvor at jeg så går hen til ham og siger, næste gang så ringer du altså til os, altså når du har det dårligt. Siger jeg så med tøj i øjnene, jeg knækker helt sammen, fordi at det var fandme ubehageligt at se ham sådan. Altså, Ja. og kysser ham på hånden, og
jeg bare er der for ham, indtil ambulancen så kommer. Men Ja. vi har ikke sådan nogle planer om at skulle ud og opleve noget. Jeg tror lige nu, så handler det om at nyde hvert sekund med ham. Jeg tager en masse billeder af ham, fordi at han er simpelthen det sjoveste menneske. Han kan altid få en til at grine. Ja. Selv i den her mega svære tid, altså. Så det at kunne ligge og se på billeder af ham, hvor at han opfører sig som en på 15, altså det er fantastisk, altså, og det vil jeg sgu gemme for resten af livet. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er også nogle gode ting og gode minder for mig herfra. Helt vildt. Ja. Helle, har du planlagt fremad, hvad du vil nå at sige og gøre? Ja, der har jeg. Ja. Nu blev jeg lidt stødt over, hvad hun lige sagde. Eller det påvirker, må jeg nok sige. Fordi hun er jo så ung en pige. Jamen det har jeg. Jeg har selv arbejdet i faget i over 20 år som social- og sundhedsassistent. Men man siger altid, at det er ikke mig, der bliver syg. Ja. Det er de andre. Men statistikken i dag viser desværre, at det er hver tredje, der bliver diagnosticeret med kræft. Jeg har lavet så mange overvejelser. Jeg har snakket lidt med mine børn. Vi skal have en mindedag, eller et mindested, når jeg ikke er her mere. Hvor de kan så gå hen. Jeg har også sagt, at de skal ikke ud i økonomisk last. For det, når man er førtidspensionist, så har man ikke så mange penge at røre med. Nej. Jeg har faktisk planlagt min begravelse på den måde, at der ligger nogle tusser på min kiste. De skal puste nogle balloner op, og så kan de ligge nogle roser. Og så skal jeg køres herfra, hvor jeg er nu, og så ud og blive kremeret. Ja. Men samtidig har jeg så, siden jeg fik den diagnose, 3 kinabøger. I ved godt, de sort med de røde kanter. Ja. Der har jeg skrevet mindeting ned for hver af mine børn. Sjove ting. Og det er helt tilbage til deres barndom. Og den ligger også på kisten den dag. Og den skal de så tage med hjem og læse. Og der kommer ikke til at stå noget stødende eller noget som helst. Min ældste søn, han er... jeg har jo været sammen med Peter i 23 år, og det var mig, der gik fra ham i 2017. Og Daniel, han har meget svært ved at se Peter. Så han vil gerne have, at jeg skriver det i den bog, at han ikke skal deltage. Så jeg har nogle op- og nedture med min dreng. Det vil sige, at jeg fik ham som 17-årig. Så vi har jo været unge sammen. Og der er altså noget andet, når du får børn som 17-årig, som man får børn, når man bliver ældre. Man har et andet bånd til dem. Altså ikke fordi jeg har gået i byen med ham, for det har jeg ikke. Men vi har nok kunnet sidde derhjemme til julefrokost og påske og sådan noget og drikke og skæve. Altså det kan alle finde på. Men han har nogle problemer. Og han har svært ved at acceptere, at han skal give slip på mig. Ja. Ja.
Var det godt nok svar til det, du spurgte om? Om du har planlagt fremad, hvad du vil nå at sige og gøre. Ja, Har du nogle ønsker, du gerne selv vil nå at indløse, inden du tager fra? jeg har mange. Ja, Men det, der hindrer mig, altså det, der gør det, at det er svært, det er, at hvis jeg skal ud og rejse, så skal jeg have ild med. ja, Så det vil sige, det kommer jeg nok ikke. Så derfor må vi lave, jeg har søgt gennem kræftens bekæmpelse nogle penge, så jeg kan lave en hyggelig uge med mine børn. Og der kunne jeg godt tænke mig at tage til Bornholm ja, og være der over en uge sammen med dem. Og selvfølgelig med påhæng. Og så mine børnebørn. ja, Jeg elsker mine børnebørn. Og jeg har svært ved at se den lille på 2. ja, Hvor meget jeg kommer til at se, når han kommer i skole og sådan nogle ting. Men det er en proces, jeg selv skal igennem. ja, Og derfor siger jeg også, det er svært at snakke om døden. Men den, der står i døden, har lige så meget brug for at komme ud med nogle ting. Men her, hvor jeg er, der siger de har aldrig set så stærkt et menneske. Men et menneske som mig kan også knække. selvfølgelig. Ikke? Men altså, jeg lever livet. Og det gør jeg også med min veninde. Og jeg har simpelthen sagt, at min kraft, den ligger op på en hylde. Og når jeg har brug for at snakke om den, så tager vi den ned. Men ellers, som jeg er nu, mobil, og kan få luft, og kan sidde og ryge smøger, som mange vil synes, det er fuldstændig åndssvagt. Men som lægen sagde, nyd det. Nyd det resten af livet. Hvorfor skal du til at stoppe nu? Altså, der er så mange ting i det. Men jeg synes efterhånden, vi får styr på mange ting. Mine børn og mig. Ja, Det er bare den store, han har lidt svært ved at være i det. ja, Og så efter jeg fik stillet den diagnose, så er det sådan nu, at når før der sagde vi bare møgen. Nu er der møgen, fordi jeg kommer fra Sønderjylland. ja, Nu siger vi ikke møgen mere. Nu siger vi, altså hvis jeg skal, altså det som kan mine børn, der når at sige der før mig, men de siger, mor, hør her, jeg elsker dig. Hvor jeg så siger tilbage, det gør jeg også dig. Og det gør vi indtil jeg ikke kan mere. ja, Men, hvad skal jeg sige, altså, jeg kunne godt have haft en mand i mit liv, hvor jeg kunne bruge nogle arme, og lægge mig i, og bare slappe fuldstændig af. Men det har jeg slet ikke haft lyst til, altså. Og nu får man sådan en sygdom, så kan man godt bruge det. Hvor er det lidt dobbeltmoralsk. ja, Men altså her, hvor jeg er nu, der ved jeg, det er mit sidste sted. Og her bliver jeg kørt fra i en kiste. Men jeg har det bedste personale omkring mig. Og jeg har altid en skulder, der tager om mig.
og bare give mig et kram. Det behøver ikke at være ord på. Og så har jeg faktisk også lovet personalet, for selvfølgelig er der nogen, der kender mig, nogen kender mig ikke, når de kan se mig. Men jeg har lovet personalet at gøre det, hvad jeg gør nu, over for dig, være med i din live, at jeg stiller op en dag og siger, fordi jeg er den yngste her, og så sige, sæt ord på, hvorfor jeg valgte stedet. Og lidt om min historie omkring mig selv, og hvordan jeg vil gerne have taklet, eller gerne vil have sat ord på, hvad jeg gerne ønsker, men jeg synes også, der er fandme så mange seje, der kommer hen til mig og siger, ved du hvad, det er ikke dig, der skal græde i dag, det er mig, der græder. Trøst mig. Ja. Og det giver mig også et kick. Ja. Så jeg synes, jeg er det rette sted. Ja. Ja. Men du er på et plejested nu, eller hvad? Ja. Ja. Og der er der nok mange, der vil sige, hvorfor et plejested? Og det valgte jeg, fordi der hvor jeg lå før, det var sådan en station, hvor man enten søger ud i en anden lejlighed, for den gamle lejlighed, den kunne jeg simpelthen ikke være i. Jeg kan ikke ånde i den. Og det gav de mig så til sidst ret i, fordi de kunne se, at min lungefunktion, den blev dårligere og dårligere. Og så kom jeg så hen på et sted, og der var jeg faktisk i 7 måneder. Og det var også der, jeg fik diagnosticeret min kræft. Og så skulle vi så have et møde med kommunen. Og så siger de så til mig, jamen, skal vi finde en lejlighed til dig, eller er det plejested? Hvor jeg så siger, det er plejested. Og det er det af den grund, at jeg selv har arbejdet i det i så mange år. Så jeg ved godt, det er det bedste for mig, og det giver også ro i mine børns hverdag. Til at de ligesom kan leve livet, selvom de ved, det er slut med mor på et tidspunkt. Ja. Men det giver dem den ro og den ballast, jeg ønsker, at de skal have, også når jeg går væk. At de føler lige nu, at jamen, er der noget med mor, jamen, så bliver det ringet til dem. Ja. Men ellers, altså, jamen, hvordan skal man sige det, men det er så mange ting, altså, det er bare det der med, at vi har hinanden, og de har roen til at passe deres job og deres børn, og gøre de ting, hvad de skal gøre. Ja. Men de ved så også godt, hvis de for eksempel rejser på ferie eller sådan et eller andet, så ved de jo også godt, at så er der taget hånd om mig. Ja. Og så kan de trygt rejse afsted. Ja. Vilma, de døende, er de bange for at dø? Det er sådan meget forskelligt. Det kommer, altså i undskyld, jeg er ikke så vant til at være live, så hvis jeg brøvler lidt eller sådan noget, så siger I, stopper I mig bare, ikke? Ja. Om de døende er bange for at dø. Altså det afhænger meget af, hvor langt forløbet har været. Jeg kan forestille mig, at sådan en som Helle for eksempel er meget velforberedt og ligesom så forberedt man nu kan være, og ligesom har både opnået en afklarethed, men fordi så som det lyder i hvert fald som om, når du sidder her og fortæller, at du er meget tænkende og omsorgsfuld på din families vegne. Ja. Men det jeg egentlig mener, det er, at du har haft
tiden til at forberede dig. Hvor andre, hvis det kommer meget pludseligt, og man ikke når at få styr på alle de tanker og følelser, man har omkring at skulle dø, så kan man godt være bange til det sidste. Ja, det har du ret i. Jeg fik så diagnosen for den 15. marts sidste år, og det var den dag, jeg skulle ind til den der PET-scanning der. Og så blev jeg så kørt op på afdelingen på grund af min blodprocent. Og så kom den der læge ind, som havde lavet den der kikkertundersøgelse og taget biopsi. Og så siger han, Helle, jeg mente ikke, vi skulle ses nu igen. Nej, desværre, sagde jeg så, men hvad skal jeg gøre ved det? Ja. Og så satte han sig hen til mig på en stol, og det virkede så mærkeligt. Så mærkeligt. Og så sygeplejersken også. Jeg tænkte, at min verden gik i stå. Og så sagde han bare, Helle, du har kræft. Ej, chokerende. Og jeg skreg. Og så siger jeg, hvad med mine børn? Mine børn, det er mit et og alt. Du kan ikke sige, at jeg skal have kræft, for jeg skal se mine børn blive gamle. Må jeg spørge, hvor gammel du er, Helle? Jeg er 58. Okay. Og så har jeg en mor, som er dement. Og hun har også nogle klare øjeblikke. Men hun har også nogle mørke. Og hun har virkelig, virkelig svært ved at være i det. Hun sagde for 14 dage siden, Helle, når du ikke er her mere, så skal vi tage hinanden i hænderne og rejse sammen. Og så sagde mor, det kan jeg ikke love dig. Det eneste, jeg kan love dig, det er, at jeg kæmper til det sidste, fordi jeg har lovet mine børn. Og den kræft, den ligger på hylden. Jeg tager den ned, jeg diskuterer med den. Jeg bliver vred på den. Men jeg har også min gode dage. Og min gode dage, så er det godt, fordi jeg er så heldig, at jeg har en bil. Jeg kan bare køre væk. Og de ved, at jeg kommer tilbage. Jeg vil aldrig, når du har arbejdet inde i sektoren, det der med at tage så mange piller og sådan noget, altså jeg ved ikke, hvor folk de kan finde på at gøre sådan nogle ting. Fordi at jeg skal have det sidste åndedræt, det skal jeg have sammen med mine børn. Så. Ja. Vilma, nu lige tilbage til dig. Ja. Hvad er det mest stillede spørgsmål fra familie og den døende til dig? Det er faktisk meget ofte det her med, om det er smertefuldt, og hvordan, altså der er meget usikkerhed omkring, hvordan det vil være helt til sidst. Om vedkommende har smerter, om vedkommende for eksempel føler ikke at kunne få luft, fordi der er jo mange skrækhistorier, og dem skal man ligesom på en eller anden måde prøve at få vasket lidt væk, fordi det kan være meget fredfyldt, både ved hjælp af det medicin man kan give, men også med afslappende musik på stuen, og altså man kan gøre så mange ting til at lindre og gøre det så roligt og stille, eller hvad man skal sige, fredfyldt. Er det noget, I gør, eller hvad? Så sætter musik ind og... Ja, det kan man godt gøre, men det er jo selvfølgelig, når det sker meget pludseligt, så når man tit ikke alle de der gode ting, som man gerne vil. Men hvis man har et forløb, hvor man både lærer pårørende og patienten rigtig godt at kende, ja, så tager man et båndoptager ind, eller hvad man nu har med meditationsmusik, eller
patientens yndlingsmusik. Altså der er så mange ting, man kan gøre, og tilbyder for eksempel de pårørende at være der så meget, som nu er det en almindelig hospitalsafdeling, jeg snakker om. På hospice har man langt flere muligheder. Men jeg synes, man prøver at forberede så godt som muligt på den aller sidste tid. Okay. Var det svar? Ja, det var det. Det var det, tusind tak. Yvonne, din søn har jo mærket selvfølgelig din sorg også, og du siger, at I også taler om det, men hvad med støtte fra dit netværk, familie og venner? Jamen altså, jeg har jo ikke sådan en stor familie, men jeg har jo en god niece, som var der 24/7, da Dennis han var indlagt, og var der for ham hver gang han ringede. Undskyld mig, det er bare, jeg er bare blevet berørt over hele snak. Det er helt okay. Og hun var der, hun kom og besøgte ham meget. Hun var med og var støttepædagog for mig og min søn, når han var til nogle af de der undersøgelser og strålebehandlinger ude på Herlev. Og så har vi jo selvfølgelig stadigvæk, men vi har et godt netværk her i vores beboelse med de andre naboer og beboere, som var der nærmest også 24/7 for Kenny. Så mange af de aftener, jeg var ude ved Dennis, der var der nogle af de andre i nabolaget, der sørgede for, at Kenny han fik noget at spise, om han havde det okay, og inviterede ham og hunden ned og alt muligt andet. Og det ja. Altså, jeg kan sige det på den måde. Jeg vidste godt, vi havde venner, men jeg vidste ikke, vi havde 250 venner, der kom til hans bisættelse. Okay. For der var 250 mennesker, og der kunne ikke være mere i kirken. Ja. Men der kom så mange mennesker. Så jo. Så det gør dig vel også godt at vide, at din søn har haft en god indflydelse på folk. Ja. Og han har haft god indflydelse på dem. Vel? Fordi han var meget social. Ja. Og som den sidste uge, som Vilma siger, nu var min søn på indlagt den sidste uge på palliativ afdelingen på Bispebjerg. Da jeg var der med ham, jeg måtte komme og tage hunden med, altså de tegnede en tegning med en hund på, sat på døren, så dem der kom, de vidste, der var hund inde på værelset. Ja. Vi kunne gå ud og tage morgenmad, frokost og aftensmad, sidde inde på værelset og hygge os inde med Dennis. Den eneste gang, han nåede at komme ud, det var en onsdag, og der er jo ikke portører på sådan nogle afdelinger på Bispebjerg. Så der var 3 sygeplejersker, de tog ham i sengen, og så trillede de Dennis ud i haven. Så tog de nogle laner og lagde ligesom, du ved, himmelseng. Og lavede, så han kunne være derude i varmen og få lidt sol på sig i et par timer, og der havde han aftalt med nogle venner, at de skulle komme og besøge ham, og det gjorde de. Og jeg spurgte jo pænt, som den mor jeg er, om jeg skulle gå hjem. Nej, jeg måtte godt blive, fordi at de skal også se, hvordan jeg har det. Og du kan trøste dem. Og det var lidt hårdt, fordi der var mange af hans venner, der fandt ud af den dag, hvor slemt det egentlig var til med ham, ikke også, i forhold til, hvad de havde hørt. Så jo. Ja. Så det vil sige, at processen derude, det har været et super fint sted, han har været der den sidste uge. Ja, den sidste uge, det var der jo også ude på Herlev. Men på palliativ på den sidste uge, han var, den var, ja.
Det var helt Føler du så, at dejligt. han var ordentligt smertedækket og alt det der? Ja, Ja, ja. okay. Altså, vi aftalte, vi pjattede jo, fordi at udover at han var meget fyldt med smerter og havde tabt så 30 kilo på 6 uger og var fyldt et stort åbent sår inde i munden, så aftalte vi, han kunne så ikke snakke de sidste par dage, for der blev han smertedækket hele tiden, så han sov jo også det meste af tiden. Men vi aftalte dog, at når han engang blev frisk, og han kom hjem, så ville jeg stå og lave en stor fed engelsk bøf med bagekartofler og parmesanauce, som han skulle have at spise. Men det fik han jo aldrig. Nej. Så ja. Puh, ja. Rebecca, er der nogen fordel i, at du ved, at din farfar skal dø? Som at sige sådan, at opleve nogle sidste ting. Er der nogen fordel ved, at han ved det, at han skal dø? Det ved jeg ikke engang, hvad jeg skal svare på. Er der nogen fordel for dig i, at du ved, at ligesom han skal dø, sådan så I kan opleve nogle sidste ting sammen? Tror egentlig egoistisk nok, så tror jeg egentlig bare, at jeg hellere vil have, at han skulle sove, og vi så fandt ham i hans seng, i stedet for at hele familien skal gå igennem det her smertehelvede. Fordi at ikke nok med, at det påvirker os, men så påvirker det jo også ham, og det påvirker ham at se os være ked af det. Ja, det er bare... Har han mange smerter? Han får nogle gange nogle ture, hvor han ikke føler, at han kan trække vejret, som han også gjorde her i mandags, da jeg ringede til ham. Men det er simpelthen fordi, at han har væsken i lungerne og omkring hjertet, gendanner sig selv hele tiden. Han er lige blevet udskrevet i dag, og har fået fjernet næsten 1 liter væske omkring hjertet. Jeg skal lige til at spørge om det er sådan noget, han får jævnligt til at få fjernet væsken fra lungerne. Han var indlagt her for 2 år siden, hvor han også fik fjernet 650 ml fra lungerne, og 1 liter fra hjertet. Da han ringede til mig og sagde, hvor meget der var kommet ud, efter at vi så havde lagt på, der brød jeg fuldstændig grædende sammen, fordi at der tænkte jeg, når det kan gendanne sig selv så hurtigt efter 2 uger, så er det meget slemt. Så står det virkelig skidt til. Ja. Føler du, at jer som familie er gode til også at støtte hinanden i den her proces? Ja, helt vanvittigt. Mig, min mor og min far og min lille søster snakker om det, og vi krammer, og vi græder, og vi griner, og mig og min søster, vi gav min far et billede af mig, min søster og min farfar her i julegave, så han hele tiden har et billede af os 3 samlet. Ja, puha. Det er sgu lidt hårdere at snakke om, end jeg lige havde regnet med. Ja, men jeg forstår det godt. Jeg kan også mærke, at jeg sidder med. Det er ikke så nemt. Men Selvom jeg græder hver dag over det, men altså utroligt nok, de tårer kan blive ved med at være der. Ja. Og det er jo en naturlig ting at blive ked af det, og en naturlig ting at snakke om det. Jeg er bare glad for at høre, at I støtter hinanden. Og især fordi du siger, at I en familie, der har svært ved at snakke følelser og vise følelser, at I så håndterer det her på den rigtige måde. Ja, men og det er jo det, der er så utroligt, man skal nå helt derud, hvor at et familiemedlem får konstateret kræft, og man så kan begynde at snakke om tingene, i stedet for bare at sige det, som det er. Det er helt forfærdeligt. Ja. At man skal helt derud, og så virkelig sætte pris på de mennesker, man har omkring sig. Ja. Og sige, jeg elsker dig, eller give en ordentlig bjørnekrammer, som min farfar han gør. Selvom at han prøver
børnetøj for H&M i børneafdelingen. Fordi han er blevet så tynd, altså. Ja. Ja. Men det vigtigste det er, at vi både kan grine, og vi kan græde sammen, og min farfar fortæller mig røverhistorier, og ja, det er virkelig sådan nogle små bitte ting, som man lige pludselig begynder at sætte pris på, som Ja. man jo skal sætte pris på hele tiden, lige meget hvad det er, der foregår i livet. Men det er tit og ofte først, når man har mistet eller er ved at miste, at man begynder at sætte pris på det, desværre. Jo, og det er jo det, der er så forfærdeligt, fordi at man skal jo bare være taknemmelig for, at ja, så bare som det er at sige, at man vågner op hver dag, fordi at det er fandme, ja, det er sgu hårdt at være i, Det kan og jeg være godt vidne til, men ikke også lige så hårdt for personen, jo, som jo så har kræft. Ja. Altså at se sin pårørende sådan, og tænke, at de faktisk skal herfra. Jeg har altid sagt til min farfar, at han må fandme ikke stille træskoene, før at han har fået oldebørn. Ja. Ja. Må jeg ikke godt sige noget til Rebecca? Jo. Rebecca, ved du hvad? Du tager billeder af din farfar, og ved du hvad, det skal du blive ved med at gøre. Fordi på et tidspunkt, når han ikke er mere, så får du virkelig brug for de billeder. Ja, jeg tager også billeder af ham hele tiden. Ja. Jeg har ham som baggrundsskærm, så jeg ligger og falder i søvn med ham, og han er det første, jeg kigger på, når jeg vågner. Ja, det var bare det, jeg ville sige. Ja. Jamen, jeg tager alle de billeder, jeg kan. Altså, det sidste billede, jeg tog af ham, det var ude på hospitalet, hvor han går med sin rollator, hvor han rækker tungen og laver peace-tegn. For også at holde hans humør oppe, men Ja. også for at holde vores humør oppe, ikke? Ja. Helle, så spørger jeg dig, kan du se nogen fordel, eller er der nogen fordel for dig i, at du ved, du skal dø, som du kan sige og opleve nogle af de sidste ting? Er det en fordel for dig, at du godt ved det, at du skal dø, så du kan nå at gøre de ting, som du ønsker, og sige de ting, du ønsker? Ja, så er der. Undskyld, jeg skal lige have noget at drikke. Jeg blev helt tør i munden. Jeg vil lige sige, når jeg fortsætter. Rebecca, du gør det altså skide godt. Altså det er der, fordi at jeg kan planlægge mange ting. Jeg kan springe ud. Jeg kan gå ned til vandet og smide nogle sten i, og så sige, fuck mit liv. Fuck mig, men fuck kræft. Ja. Og igen, det er, når jeg bliver frustreret, og det keder det. Når jeg ved, at jeg kommer ikke til at se mine børn blive gamle. Eller ældre. Men jeg ved, de har nogle forældre, som griber dem. Ja. Jeg har et barnebarn på 12. Han er simpelthen så omsorgsfuld. Og det var faktisk også på hans fødselsdag. Jeg fik at vide, at jeg havde kræft. Så jeg skulle lige have nogle timer, efter jeg havde fået det der at vide, og samle mig. Ja. Og så ringe og ønske ham tillykke med fødselsdagen. Ej. Uden gråd. Ja. Og så tænker man, er det sidste gang, man gør det her? Ja. Eller kan man holde til det i 5 år?
Men der er 2 år til jeg bliver 60, og jeg har sagt, at jeg bliver 60, og jeg er stædig. Og så må kræften arbejde mig imod. Ja. Og så kan jeg faktisk, altså, det er rigtig en fuck-up sygdom. Det er så fucked up. Men hvad tænker du, vil du hellere have haft, at det var sådan kommet lige pludselig fra den ene dag til den anden, og så var det overstået, eller er du glad for, at du rent faktisk er med og kan få sagt og gjort de ting? Hvad tror du helst ville have foretrukket? Jeg foretrækker det, hvad jeg er i nu. Ja. Og det, at jeg kan sætte ord på det. Det jeg så har sagt nej til, det er, hvis jeg falder om, så skal de ikke prøve på at genopleve mig. Nej, det forstår jeg. Ja. For så er det slut. Ja. Ja. For jeg ved ikke, hvad jeg vågner op til igen. Så vil jeg hellere sige nej, men så er det bare slut. Og jeg ved også på et tidspunkt, når jeg bliver rigtig dårlig, så kommer palliativ. Ja. De kommer her hjem, og så er det dem, der tager over. Ja. Så jeg har forberedt mig på mange måder, så godt jeg kan. Det har jeg. Er du bange for, at du får smerter? Altså, jeg har smerter, men dem har de så kunne finde ud af at dække godt nu. Ja. Det er min blære, der driller mig. Ja. Men der er styr på det nu, og nu skal jeg jo så ud og snakke med en onkolog her på mandag. Ja. Om der findes noget andet medicin, fordi jeg får sådan nogle spasmer sammentrækninger i min blære. Ja. Hvor min læge så har startet op på noget medicin, og det kan jeg begynde at mærke effekt af nu. Så skal jeg lige derude og vende. Også fordi, at her hvor jeg er, der har de aldrig haft en inde med kræft i blæren. Ja. Så det står sådan lidt what to do. Men de er så glade for, at de har fået mit accept på, at de kan bare ringe derud og tale med en sygeplejerske. Ja. Ja. Nej, jeg er ikke ked af, at den bare skulle knipses sådan i fingrene, som du sagde. Jeg er mere glad for, at jeg har den tid til at planlægge så mange ting. Og elsker at kramme mine børn, så længe jeg kan. Ja. Vilma, hvordan føles det at se familien i sorg? Snakker I om døden? Ja, det gør man. Og det er jo også igen meget afhængigt af, hvor godt man når at lære familien at kende. Men ofte i de her længere forløb, som Helle beskriver og kommer til at opleve, så snakker man om det, men man respekterer også dem, som der ikke har brug for at snakke om det og lyst til at snakke om det. Ja. Og man kan også nogle gange mærke, at hvis der er en familie, døtre, sønner, børnebørn og så videre, altså man kan sådan, jo mere man lærer familien at kende, mærke om, jamen har I fået snakket sammen om det her, kan I, skal I, altså prøv at hjælpe det lidt på vej, når man lærer dem at kende. Ja. Hvad er det værste, du har oplevet? Det værste, jeg har oplevet, det er efterhånden mange år siden, men det var
en ung kvinde. Hun har været i starten af 30'erne, som var uhelbredeligt syg af brystkræft. Og hun havde 2 børn. Jeg tror, de har været omkring mellem 5. Den yngste var 5, og den ældste var 9. Og de var ikke klar over, at deres mor var så alvorligt syg, så hun skulle dø. Og hun blev så indlagt, altså nærmest et par timer, inden hun skulle dø. Fordi hun var blevet akut dårlig. Og det var rigtig hårdt. Altså at få de der børn hjulpet dem til at tage en god afsked med deres mor. Og den lille dreng her, han låste sig ude på toilettet. Altså fordi han jo simpelthen var angst og usikker på, hvad der skulle ske. Og der var ikke nogen, der rigtig havde talt med ham om det. Så det var bare en meget ubehagelig situation for alle parter. Faren var jo i sorg, altså ægtemanden, og kunne ikke rumme børnenes sorg også. Og ja, det tror jeg er noget af det værste, jeg har prøvet med dødsfald. Ja. Yvonne, Ja. hvad har det været det hårdeste i din proces? Det hårdeste har nok været at se 2 brødre gå fra at være sammen 24/7 til at leve adskilt og ikke kunne lave de ting sammen, som de gerne ville. Det har nok været en af de der hårdeste ting. Ja. Og så den anden, det var jo den søndag, hvor han døde. Jeg kan jo grine af det selv bagefter, men da jeg fik opringningen om, at Yvonne, du har faktisk 10 minutter til at være her, for han dør inden for de næste 10 minutter. Få fat i en taxa, kom ned, sætte sig ind og sige til taxachaufføren, jeg var egentlig ret ligeglad med, hvordan jeg så ud. Jeg skal bare være ude på Bispebjerg for hospital inden for 10 minutter. Min søn, han er ved at dø. Og så kom ind, og jeg gav ham det sidste kys på panden, og hørte det sidste åndedræt fra ham. Det var det værste. Ja. Jeg glemmer det aldrig. Jeg glemmer det aldrig. Altså, og han kunne jo ikke snakke højt, så han viskede til mig, jeg elsker dig, mor. Det var den sværeste. Der knækkede filmen. Ja. Det har nok været det hårdeste i processen over at se, hvordan han faktisk ved at skyde på, at han ventede på mig. Det var utroligt. Det var den følelse, du sad med, at Ja. du vidste, at det var bare dig, han ventede på, så han kunne få sagt det sidste farvel. Og det værste var bare, at også, fordi han, i det der bliver ringet, jeg havde jo min telefon på lyd 24/7, se hans lillebror, hvordan han reagerede, da jeg sagde, det er nu, jeg skal derud. Ja. Der var han klar over, hvad der var ved at ske. Altså han sagde, nej mor, jeg kan bare ikke, fordi det er for hårdt det der, mor. Men ja, det var det hårdeste. Hvad er det bedste råd, du kan give til andre i din situation? I min situation, der vil jeg sige, at jeg var glad for den støtte, opbakning og netværk, jeg havde, som bare var der ikke spurgte om så meget, men de vidste, hvordan jeg havde det. Den hjælp, jeg fik bagefter, den var jeg afsindig glad for også. Ja. Så ja. Altså, Hvad var det for en hjælp, du så fik bagefter? Jamen, det var jo... jamen altså... så skulle du arrangeres det med bedemanden, og så var der præsten, men samtidig havde jeg også bare
naboskab i min overbo. Hun kom ned med noget mad til os, eller jeg havde bagt en stor madtærte, og lagt penge, og sagde, så gå ud og køb noget mad, når I ikke har tærten, så har I til noget mad. Nogle andre, de inviterede os også ned til mad. Ikke fordi jeg gik rundt og nassede, overhovedet ikke. Men de var jo klar over, at jeg havde bare ikke overskuddet til det. Altså, jeg lukkede mig ikke inde. Men hver gang folk, de så mig, altså, de vidste jo godt, at han var død, og de vidste jo godt, at Kenny og jeg, vi var i dyb sorg. Men det var bare den måde, har du det godt i dag? Er der noget, vi kan hjælpe dig med? Kom over og få en kop kaffe, Yvonne. Kom ned og få en kop kaffe. Skal vi snakke sammen? Du kan også bare sidde og glo, hvis det er det, du vil. Men de var der jo. Ja. Så du føler ikke, folk har været sådan berøringsangste? Nej. Men jeg føler bare stadigvæk, når man siger og snakker om døden, at det er et tabuemne, uanset hvordan du vender og drejer den. Altså, der er ikke noget, folk vil snakke om. Nej. Nej. Rebecca, har I talt om begravelse og arv og så videre? Nej, det har vi ikke. Faktisk slet ikke nogen af delene. Jeg tror, at grunden til, at vi ikke har gjort det, er, at jeg tror, vi drømmer, eller vi lever i en eller anden verden, hvor at vi håber på, at hans krop kan tåle kemo og immunterapi, og han kan få nogle år mere. Men det ved vi jo inderst inde godt, at det kommer han ikke til. Ja. Og så bare ordet begravelse, altså så kommer det lige pludselig for tæt på. I forhold til, at man lever i en eller anden sorg og i en helt anden verden, end andre folk lige pludselig gør. Ja. Jeg husker tydeligt, da jeg fik at vide, at han havde kræft. Der var jeg på vej hjem fra min veninde af. Og min mor ringer til mig, mens jeg cykler, og siger, at han har lungekræft. Jeg bryder helt sammen, og kan ikke engang huske, hvordan at jeg er kommet hjem. Og kigger på folk på gaden, og tænker, hvorfor går de og smiler og griner? Når hele verden den er gået i stå de sekunder, jeg fik det at vide. Det glemmer jeg ikke. Det kan jeg godt huske, da min mor døde, der følte jeg også, at livet gik bare videre, og det havde jeg sådan totalt uforstående over for folk, at livet bare går videre, altså når man sidder der midt i en sorg. Helt præcis, altså sådan, det er totalt uretfærdigt, og man går på gaden og ser folk, altså virkelig have det sjovt, og man tænker, hvordan kan I smile, hvordan kan I grine, altså livet er så uretfærdigt. Ja. Har du nogen råd til andre i din situation? Hvad vil du råde folk til? Jamen, jeg vil råde folk til at sætte pris på de mennesker, de har omkring sig. Snak om tingene. Græd og grin, og sæt pris på de sekunder og de minutter, man har sammen med personen, som er syg. Ja, sæt pris på livet. Altså, jeg ved ikke... Det er vildt, at man skal nå til sådan en situation, hvor at ens familiemedlem bliver dødssyg, og man så først der lærer at snakke om tingene med andre, og sige, jeg har det fandme dårligt, og så bare bryder helt sammen. Ja. I stedet for at sige, jeg har det ikke så godt i dag, eller et eller andet. Altså, ja, det... Nyd livet, sæt pris på menneskene, snak om det, grin, græd, husk minderne,
husk de gode ting. Også når man er sammen med personen, lad være med at tænke på, at lige om lidt, så kommer jeg til at skulle se dig i en hvid kiste på kirkegulvet. Det er simpelthen noget af det værste, du kan gøre for dig selv. Ja, det kan jeg godt forstå, som fokuserer på nuet. Og de glæder der. Ja. Lige præcis. Og eventuelt skrive et brev ned til den person, som eventuelt er syg. Læs det op, mens personen er her, eller læg det med ned i kisten. Det har jeg tænkt mig at gøre med min farfar. Selvom at han er så ordblind, at han ikke engang kan stave sit eget navn. Men at jeg har lagt den sidste ting ned til ham, som jeg gerne vil sige til ham. Og de ting, som jeg sætter pris på, han har gjort for mig. Også igennem barndommen. Ja, så han hele tiden har det med sig. Ja. Ja, det var flot sagt. Helle, har I talt om begravelse og arv og så videre? Ja, der har vi. Altså, eller det har vi jo sådan set. Jeg har snakket med min datter. Jeg mente, for mig der stod mere klart, at vi skulle snakke om det, når vi alle tre, altså, eller 4 var samlet. Men det kom så bare en dag, uvilkårligt, lige pludselig over en telefonsamtale. Hvor jeg så sagde, at min begravelse behøves ikke at være fin og fornemt i kirken, eller noget som helst. Jeg vil lige så gerne bare køres herfra til krematur. Og så ligger der nogle penge i en konvolut. Og der vil jeg gerne have de gode spiser sammen og hygger dem sammen og mindes mig. Ja. Ja. Har du nogle gode råd til andre i din situation? Eller deres familier? Ja. Vær åben. Tag imod. Men at respektere, at man kan have nogle dage, hvor man bare ikke har brug for at snakke om den sygdom, hvor man bare har brug for at snakke om noget helt andet. For enhver, der har den sygdom, ved, at døden er der, og den kommer. Og jeg har bare et ønske om, at jeg vil ikke drukne. Og det betyder, at drukne, det betyder, at for at jeg får noget furik, så jeg ikke drukner i mine egne lunger. Ja. Så jo, jeg har styr på mange ting. Eller er ved at få styr på mange ting. Ja. Og din råd, det er at Vær åben og vær ærlig, vær omsorgsfuld, lad være med at som man så tit ser herinde på TikTok, lad være med at være så ondskabsfuld over for hinanden. Altså, hvis I hvis I virkelig sidder i den situation, som jeg gør, så skulle I fandme skamme jer. Altså helt ærligt. Det kan jeg godt forstå, tænker. Ja, det tænker jeg virkelig indimellem. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Altså, livet. Vilma, hvordan lægger du det fra dig, når du går hjem fra arbejde? Vilma, er du der? Ja, jeg er der. Jeg kom bare lige til at trykke forkert. Nå, okay. Jamen, man kan ikke altid lægge det fra sig. Men jeg vil sige, at nu har jeg været sygeplejerske i over 25 år. Så man bliver desværre nok lidt mere hårdhudet omkring det. Men der vil altid være nogen, som sætter sådan spor i en, som man bare ikke kan lægge fra sig. Men det er meget forskelligt, hvordan man lige håndterer det.
Men altså, man kan godt lægge det fra sig, men det er jo liv og død, vi snakker om, så man vil jo være et mystisk menneske, hvis det ikke påvirkede en. Men Ja, det ødelægger ikke, hvad hedder det, altså, ja, forstå mig ret, det ødelægger ikke mit liv. Det sætter nogle tanker i gang hos en hver gang, ja. man passer døende. Har du så selv op i dit hoved gjort klart, hvordan det skal foregå omkring dig, når din tid engang kommer? Nu når du har haft det så tæt inde på og arbejder med det. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg vil sige, det der satte det i gang hos mig, det var egentlig en personlig oplevelse, da jeg for 2 år siden selv fik cancer. Det er helt væk, og jeg er fuldstændig helbredt, men det var det, der skulle til, før jeg gjorde mig de tanker. Det var ikke mit job. Nej. Ja. Hvad har du af gode råd til folk derude, der er familier, der er ved at miste? Hvad vil du råde dem til? Altså, jeg vil råde dem til at bruge hinanden først og fremmest, det de kan i familien, men samtidig også stille krav til det sted, det nu skal være, om det er på sygehus, hospice eller plejehjem. Altså stille krav om, at de ønsker, den døende eller familien har, de bliver respekteret. Ja. Og så igen det der med, der var en, jeg lagde mærke til, der skrev i chatten tidligere, jeg ville ønske, at jeg havde fortalt min mor, jeg elskede hende, inden hun døde. Ja, så en opfordring til at få snakket om de svære ting, fordi lige pludselig er det for sent. Ja. Ja, det var nogle gode råd. Så vil jeg godt sige tak, og så vil jeg stille det videre til A. Han har spørgsmål fra folk nede på kommentarfeltet. Jeg håber, I vil svare på dem af det, I har lyst til at svare på. A, er du klar? Ja, det er jeg. Helle, hvordan fandt du ud af, at du havde kræft? Jeg fandt ud af, at jeg havde kræft, da jeg fik sådan en mystisk farvekulør. De troede først, det var guldsol, men det kunne jo ikke være, når jeg ikke var gul i mine øjne. Så jeg blev sendt på sygehuset, og så mente de så, at jeg havde et mavesår, fordi jeg stod og blødede, så jeg fik en masse medicin også til at standse blødning og sådan noget. Og derefter så blev jeg så overflyttet til et andet sygehus, som var mere specialiseret i det. Og der gik de så ned med en kikkert, og der fandt de så ud af, at jeg havde kræft både i maven og i blæren. A, har du flere spørgsmål? Ja, det har jeg. Yvonne, hvordan kommer man videre i livet og er noget for sin anden søn? Hvad siger du? Det er til Yvonne. Jeg hørte da godt, jamen, hvordan man kommer videre. Man tager en dag ad gangen. De 2 brødre der, de havde hverdagen, mens han var indlagt, det var både på Herlev og palliativ, om aftenen, hvor de snakkede sammen over FaceTime en time hver dag. Det var deres kom videre i livet måde. Og jeg er kommet videre på den måde, at min store søn var jo selv åben om sin sygdom. Og han ville også have, at vi andre skulle være det. Det har jeg jo så gjort, at jeg sidder den dag i dag her. Og ikke har hoppet ud fra 3. salen ud over altanen. Hvad jeg måske kunne have gjort, hvis jeg havde været helt alene. Og så har det, jeg ved godt, det lyder åndssvagt,
Men da han blev indlagt, så da han lå på hospitalet, så spurgte jeg ham pænt, om jeg måtte sove inde i hans seng, fordi at det gav mig en tryghed og en varme, og det fik jeg lov til. Jeg tror, det er det, der... Og så har jeg gemt en masse billeder af ham. Altså, så når jeg savner ham, så kigger jeg på de billeder. Så det er min måde at være kommet videre på. Ja. Har du flere spørgsmål? Ja, det er også til Yvonne. Fejrer I eventuelle mærkedage, fødselsdag og så videre? Ja, vi fejrer hans fødselsdag. Jeg fejrer, når det er første søndag i advent. Og jeg fejrer ham ved at tage derud dagen før juleaften. Og når vi har fødselsdag herhjemme, og vi får noget at spise, og, som han også godt kunne lide, så kigger vi op mod himlen, og så siger vi, undskyld Dennis, vi ved godt, du kan lide det her mad, men vi spiser den. Det var meget sødt måde at gøre det på. Ja, og vi kigger på stjerneskud. Ja. Så I tænker, når der kommer et stjerneskud, så tænker I, det er Dennis, der sender en tanke til jer? Ja. Ja, fantastisk. A, har du flere spørgsmål? Ja. Helle, er der ikke nogen behandling? Nej, jeg kan ikke få noget behandling, fordi at på derværende tidspunkt, der var min lungefunktion ikke særlig god, så både Odense og Vejle sagde nej, fordi de skulle ikke lægge mig i en respirator, eller ja, altså under operationen, og så bagefter, fordi de mente ikke, de fik mig ud af den igen. Men nu skal jeg så langt til en undersøgelse, og nu håber jeg, at de måske kunne være, at de ville genoptage lidt af det igen. Altså om der var nogle muligheder, eller om jeg skal fortsætte, som jeg gør, for så er det sådan. Men altså, jeg synes jo selv, lungemæssigt har jeg fået det bedre, men det er ikke sikkert, de synes det jo. Og det er den grund, de sagde nej til mig. Og jeg kunne heller ikke få kemo eller stråler, fordi de mente, at det kunne min krop bare ikke tåle. Og det ville mine lunger være for svage til. A, har du flere spørgsmål? Ja. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det her det er, fordi den blev skrevet til Yvonne, men jeg tænker, den er henvendt til Helle. Kan du forsøge at skabe bånd mellem din søn og far, så han har en forælder tilbage? Ja, den var til Helle. Okay. Ja, ikke? Jo. Jamen jeg har, altså mine børn, altså min eks, altså ham levede sammen med i 23 år, ham har jeg ingen børn med. Men de børn, de er jo vokset op sammen, så de har sådan ligesom et søskendeforhold et eller andet sted. Og de mødes også, og det har jeg det godt med. Jeg skal bare ikke være en del af det. Fordi der var så meget psykisk vold i hende. Altså psykisk, han har kørt vildt psykisk på mig. Børnene altså faren til mine børn, han lever jo, og vi er jo sammen, når der er fødselsdag og alt sådan noget, så han er også til at gribe de børn, når det kommer så vidt. Og det har vi også længere også snakket om. A, har du flere spørgsmål? Ja, det er Helle, der er den helt store i dag. Får du talt med nogen om dine tanker, som ikke er dine børn? Hvad du har? Om du får talt med nogen om dine tanker, som ikke er dine børn? Ja. Jeg bruger personalet.
jeg har fået tilbudt kræftens bekæmpelse, men de er sgu ikke til at komme igennem til. Altså, og det giver jo også sig selv, når der er så mange syge med kræft. Det er både pårørende og det ene og det andet, der kontakter kræftens bekæmpelse. Men jeg har fundet et rigtig godt sted, hvor jeg kan læse en masse af på personale her, og de står bare og griber mig. Dejligt at høre. Ja. Det er spørgsmål af. Ja, så har jeg det sidste spørgsmål til Helle, og så, ja. Er du bange for at dø? Ja, det er. Hvad er det, du frygter ved døden? Altså, nu er det også, fordi jeg har stået på den anden side, ligesom Vilma, ikke? Altså, hun er sygeplejerske. Jeg er social- og sundhedsassistent, og har arbejdet på kirurgisk afdeling med mavetarmen. Og der kom jo også kræftpatienter ind, og der stod jeg der jo skulle være den professionelle. Og nu er jeg bange for, selvom de siger, at det skal jeg ikke være, for de skal nok sørge for, at jeg får den hjælp, jeg skal have. Og det tror jeg også på. Men ja, jeg er bange for at sige farvel til mine børn. Og ikke se dem igen. Det kan jeg godt forstå. Det er der min angst, den ligger. Ja. Ja. Undskyld, hvis min stemme knækker en gang imellem. Ja, det er okay. Har du flere spørgsmål? Ja. Vilma, åbner i vinduet, når det sidste åndedrag er taget, så sjælen kan flyve ud? Ja, det gør vi faktisk altid. Jeg kom til at tænke på før, der var også en, der spurgte om det i chatten. Jeg har faktisk aldrig været ude for, at det ikke er blevet gjort. Så det er bare ligesom noget, alle ved, at ja, det gør man. Sætter vinduet lidt på klem. Vi siger, at når vi åbner vinduet, så får sjælen lov til at rejse afsted. Ja, præcis. Ja. Og det gør man altid. Og så tænder man et lys. Og det er også smukt. Altså, det er virkelig smukt. Ja, det er det nemlig. Ja. Har du flere spørgsmål? Ja. Rebecca, har du en mor eller far, som passer på dig? Ja, det har jeg. Jeg har verdens bedste forældre, som jeg kan ringe til og græde til. Jeg aflaster nok lidt mere hos min mor end hos min far, da det jo er min far, som er syg. Ja, vi er der i tykt og tyndt for hinanden, og griner og græder sammen, og snakker om de gode minder. Sætter pris på de smil, vi nu får fra min farfar. Har du flere spørgsmål af? Ja, der er ikke flere spørgsmål, men der er en besked, som jeg har fået at vide, skal læse op. Ja. Den var egentlig sendt til dig, men det er nok lidt svært, når du sidder på live samtidig, så jeg har bare fået den og læser den op. Ja. Der står: Hej søde, en lille note. Da vi i min familie mistede min svigerinde til kræft, da hun var knap 32. Min nevø, som er hendes søn, og min storebrors søn, var med i Skyggebørn, altså børnene fra Sorggruppen på DR2. Hele dokumentaren kan ses på DR-TV. Jes Stige, som er leder for den gruppe, er guld værd for børn i sorg.
Vi sørger stadig over tabet af min svigerinde, men priser os lykkelig over min brors nye forlovede, som har taget mine nevøer til sig som sine egne, samt de har fået en dreng sammen, og hele familien trives. Jeg vil bare sige, at JSD's grupper for børn i sorg er det bedste, der nogensinde er hent os i familien. Tak for dig, Tyrker, at du tager disse svære emner op. Det var sødt. Så vil jeg høre, om der er nogen andre, der har nogle spørgsmål. Ellers så runder vi af. Og jeg vil sige igen tusind tak for jeres deltagelse. Det har været et par seje timer, men det har været det hele værd, og jeg synes, det er nogle vigtige ting, I alle sammen er kommet ud med, som er vigtige til at hjælpe andre fremadrettet. Og igen, tusind tak, fordi I deltog og delte ud af jer selv. Jeg vil godt lige sige tusind tak for det her forfærdelige emne, men det er rart lige at kunne få lettet sit hjerte. Og tusind tak for respekt og god ro og orden. Det er simpelthen så dejligt at se, at der er så meget kærlighed til hinanden. Jeg vil også godt lige sige noget, inden min stemme den knækker helt. Jeg vil også sige tusind tak for at få lov til at deltage i et emne, som er meget vanskeligt at snakke om. Og specielt tak til dig, Helle, fordi du stiller op og snakker så meget om det, med tanker om din egen sygdom. Jeg kan følge dig, og jeg føler med dig, og jeg kan virkelig være inde i dine tanker lige nu. Det er også derfor min stemme den knækker, for jeg kan slet ikke bære at vide, at du er et år yngre end mig, og du ved ikke, hvornår din dag kommer, men det gør den jo på et tidspunkt. Men jeg håber, at jeg kan få lov til at sige tillykke til dig, når du fylder 60. Så vil du godt love mig at kæmpe. Jo, jeg lover at kæmpe lige så meget jeg kan. Tak, Helle. Det gør jeg, og jeg vil også gerne slutte af med at sige, heroppe i panelet, tusind tak for hver en af jer. Tusind tak for dig, Tyrker, for at jeg må sætte mine ord på en, som er døende, og andre snakker om det modsatte, det er en familiemedlem og sådan noget. Altså her er det er mig, og det skal ikke lyde som det er mig, det er i fokus, men det er mig, der sætter ord på min døende sygdom. Og jeg synes, der har været nogle hyggelige timer, der har været svære timer. Jeg har også grædt lidt ind imellem. Men gud, hvor har det været et godt emne at komme igennem. Det har hjulpet mig. Det er jeg glad for at høre. Og hvis der er nogen af jer, der har brug for noget bagom, nogle snak eller noget, så er I selvfølgelig velkommen i min indbakke også. Ja, tak. Må jeg lige sige noget også? Ja, kom med det. Ja. Jeg vil gerne lige afslutte med at sige, at jeg synes, jeg sidder jo i en anden situation end jeres, men I er simpelthen så modige, og kæmpe stor respekt for jeres ærlighed og åbenhed. Det skal I bare vide. Jeg tager virkelig hatten af for, at I har gjort det så godt, I tre. Ja, altså alle har gjort det godt, men jer, der sidder i sorg. Tak. Heads up til jer. Tak. Tusind tak. Spider har. Bare lige når der bliver plads, så vil jeg gerne lige sige noget. Ja. Kom med det, frøken Spider. Jeg vil bare sige kæmpe respekt til jer alle sammen. Det er super flot, I tager det op. Jeg har siddet og tudet igennem hele liven. Helle, jeg vil sige til dig, brug al den tid, du kan på dine børn. Jeg nåede desværre aldrig at bruge tiden på min mor. Det ville jeg ønske, jeg kunne, men ja, jeg ønsker det bedste for jer alle sammen. Og kan virkelig sætte mig ind i, hvordan I må have det. Altså, det er utrolig svært ikke at vide, altså, hvem ens mor er, og hvordan hun var, og ja. Tak skal du have. Kæmpe respekt til jer alle sammen. Tak skal du have. Frøken Spider.
Og jeg vil gerne lige også sige en ting. Tak for alle gaverne. Ja, tak. Til jer i kommentarerne. Ja, tak for alle gaverne. Ja, tusind tak. Tyrker, har du taget Kleenexene med dig? Det er Nej, ikke. det kunne jeg Jeg godt se har på sagt til dig. alle andre, at de skulle huske Kleenexen, og så har jeg glemt den selv. Ja, Så, det kunne jeg godt se på dig på et tidspunkt. ja. Men jeg vil godt sige tusind tak for denne gang, og jeg vil sige tusind tak til A, og tak til alle modsene. I har gjort det fantastisk, som I plejer. Og så vil jeg godt gøre opmærksom på, at næste uge, der handler emnet om diagnoser. Der søger vi stadig folk til panelet. Så hvis I kender nogen, der kender nogen, eller I har lyst til at deltage, så er I velkommen. Og så hermed vil jeg sige tak, og til folk, der har lyst til at komme op i panelet nu og sidde og snakke, bare stille og roligt, er velkommen. Og igen tak til jer oppe i panelet. Vil du, jeg siger også tusind tak endnu en gang, og jeg kan ikke sige det mange gange nok, men vil du være sød og hjælpe mig med? Det kan du tro, jeg vil, Helle, og tusind tak. Det var så lidt. Vi Jeg ses. kæmpe respekt, Helle. Alt eller lykke. Hej, Korte Lange Lene, eller er det det? Var det ikke det? Jo, Korte Lange Lene. Ja, det var en hård tur. Ja, Er du okay, Yvonne? Og Vilma og Rebecca og A ja, og Frøken Spejder? Jeg ved, du også har siddet og fulgt med. den er sgu hård. Ja. Så den er aldrig sjov, uanset hvordan man vender og drejer den, og det bliver aldrig nemt, altså. Nej. Men altså, jeg vil jo så vente den om at sige det. Altså, da min søn han gik bort, der havde jeg det sådan med min telefon. Da klokken var 8 om aftenen, der havde jeg mest lyst til at kaste den ned i lokummet og drukne den. Fordi den bimlede og bamlede med beskeder. Og jeg var faktisk træt af alle de beskeder. Så jeg havde bare lyst til at drukne den. Ja. Men det gjorde jeg ikke. Nej, men jeg kan godt forstå følelsen, altså. Dengang min mor, hun fik at vide, at hun skulle dø, det var faktisk en rigtig lang sygdomsperiode. Med masse ups and downs, og der var jeg bare sådan, altså, jeg forstod det ikke, så jeg sad jo bare ved siden af og sagde, jamen mor, hun har det godt. Altså, mor, hun kommer hjem i morgen, du ved. Jeg forstod ikke, hvad der skulle ske. Nej. Altså, og så, jeg forstår dig fuldstændig, hvordan den følelse, den dag i dag, der har jeg også bare, hver gang der har været noget stor konfirmation eller et eller andet, så har jeg bare så tænkt, hvor kæft, hvor vil jeg bare give alt for, at hun var her. Ja. Men og udover det, Rebecca, jeg har altså meget stor respekt for dig. Ja, det har jeg også. Det er Du virkelig er flot, Rebecca. simpelthen så knaldgylden dygtig til at bruge din tid med din farfar. Tusind tak. Og det mener jeg. Det skal du virkelig være glad for. Jeg ringer også til ham hver dag. Jeg tror måske, han er lidt træt af det nogle gange. Ja, Men hellere, han er træt af den. Jeg har brug for at høre hans stemme, og at han har det godt. ja. Lige præcis. Men også fordi, at sådan en som med min søn, altså jeg havde jo en fast dag, hvor jeg overnattede ude ved ham på hospitalet. Og på det tidspunkt ude på Herlev Hospital, der havde de så ikke gardiner, som de har fået nu efterhånden. Så jeg havde sådan en, undskyld mit udtryk, fucking led sol, der skinnede ind kl. 4 om morgenen. Kling, så vågner vi. Og det var det eneste, der var irriterende ved at være ude på hospitalet, men ellers så var det jo helt fint, ikke også? Ja. Altså jeg vil sige, jeg havde troet måske, at jeg havde grædt lidt mere, men jeg har håndbold på tv'et, så jeg distraherer mig lidt en gang imellem. Ja. Kan du så fortælle os, hvad den står? Ja. Danmark fører 33-22. 22, og der er 10 minutter tilbage. Sådan. Ja, fordi at hvis ikke jeg havde noget på, så var jeg knækket fuldstændig sammen. Altså. Ja. Men jeg følte, det var rart at få lettet hjertet.
og få snakket om det. Og har du lyst en anden dag til at komme ind og snakke, så kom ind. Du er altid velkommen. Ja, Ja. Herinde der både hygger vi og snakker om de svære emner. Ja. Du er Og vi velkommen også, ind og i vi er også Rebecca. lumre og går i det lumre hjørne. Vi er sådan lidt all around herinde. Jamen, det er jeg også selv. Ja. Men Og det var dig? virkelig rart at få lettet hjertet, også altså i forhold til, at man kan sige, Helle står jo i min farfars situation, og jeg står i hendes børns situation. Ikke? Ja. Så det var meget rart lige at kunne afspejle sig i hinanden. Ja. Jeg kan godt forstå. Og jeg tænker også især også dig, Yvonne, det der med at skulle lægge sit eget barn i graven, det må fandme også være det værste i verden, altså. Jeg har 3, der er det også. Jeg har 3 datoer, jeg havde, og det er den 9. i 6., det er den 19. i 6., og det er den 29. i 6. Ja. Den 9. hvor han døde, den 19. blev han bisat, den 29. stod jeg med urnen og lagde den ned. Ja. Så nej. Det er 3 datoer, jeg helst vil ud, og så vil jeg gerne have stor bededag tilbage. Men det får jeg ikke. Jeg får lige at vide, at jeg skal reklamere for min anden profil. Jeg har en profil mere, der hedder Tyrker S. Det er den uden emnelive med 2 hjerter. Den bruger jeg til min egen. Og hvor jeg er privat, og den her emnelive profil, den bruger jeg jo selvfølgelig kun til emnelive, medmindre jeg bliver bandet, eller hvad der nu sker. Så ja, Det gør du da aldrig. nej, jeg ved godt, jeg er så pæn og ordentlig altid. Eller, Ja, det er du i hvert fald. Men det er også vildt at tænke på, hvor meget kraft det egentlig kan ødelægge. ja. Ja, Og hvor hurtigt det egentlig kan gå, fordi at min moster blev, for 3 år siden, der blev hun syg. Hun har haft kræft før. Og så blev hun syg, og der gik altså fra hun var mega frisk til, at jeg så hende til sidst, hvor hun ikke kunne en skid. Altså hvor hun bare var en grøntsag, og der var ingenting tilbage. ja. Det er også Altså det er vildt. Det er jo også sådan noget, jeg tror, man alle sammen frygter, eller i hvert fald jeg gør. Det er min største frygt, det er, at jeg havner som en grøntsag. Det er simpelthen min største frygt, at Og det lige præcis, ikke er at man værdigt. kan sidde At man ned ikke- i en eller anden at man- kørestol. Præcis, at man ikke kommer herfra på en værdig måde. Altså det er det vigtigste for mig. Altså, og især det værste, det ville være, at jeg kom ud for en ulykke, så jeg hverken kunne tænke eller røre mig, eller noget som helst, bare sidde og savle eller et eller andet. Det ville simpelthen være det værste for mig. Altså ville jeg ønske, at der var nogen, der ville hjælpe mig herfra. Ja, lige Men præcis. altså, Så der har er jeg jo det ret også. mange, som jo flyver til, jeg kan ikke engang huske, hvor det er henne, men Schweiz. hvor de vælger for Schweiz. aktiv dødshjælp. Det er Schweiz. Ja. Ja, Schweiz, ja. Har I set den der dokumentar med ham, der på tirsdag skal dø? Ja. Ej, jeg Ja, græd så meget. Jamen det gjorde jeg nemlig også. Jeg var helt færdig, men jeg kan godt forstå ham. Et eller andet sted i bagtanken kan jeg godt forstå hans valg. men Rebecca, Lykke lige skriver, Rebecca, har du overvejet en krammebamse med din farfars stemme? Det var først. Jeg så den godt lige. Nej, det har jeg ikke. Og jeg tror måske egentlig heller ikke, at jeg vil have det, fordi at så nej. kommer jeg til at hænge mig i den sorg resten af livet. Ja. Så jeg tror egentlig bare, at nu har jeg ham som på min baggrund på min telefon. Så det sidste jeg ser, det er ham, og det første jeg ser, når jeg vågner, det er ham. Og så har jeg et billede af ham med et lys, når den dag så sker, når han skal herfra. Men jeg havde det jo sådan, fordi da min søn lå ude på palliativ afdeling, så stod jeg udenfor og røg, og der kom jeg i snak med 3 ældre herrer, som lå på afdelingen, som var en soveafdeling ovenpå palliativ afdeling. Og så hver gang jeg kunne ryge en smøg, så var de der. Og vi sad faktisk og snakkede og havde det meget sjovt. Og da jeg så kom den søndag morgen i taxa, så var de egentlig godt klar over, hvad klokken havde slået. Så det eneste, de sagde, da jeg kom ud og skulle have en smøg, efter at de skulle til at gøre ham i stand derude, kom lige herhen til os. Så fik jeg et gruppekram af de 3 gutter, og så sagde de kondolerer.
Men det var så rørende at se de der 3 ældre mænd komme og give mig et kram på én gang. Altså, Ja, men altså min største frygt, det er, når min farfar han ligger sig til at sove. ja, Det bliver jeg aldrig klar til. Det bliver man heller aldrig. nej, Men også det med at sige farvel. ja, Altså jeg er jo simpelthen så egoistisk. Og det ved jeg godt, at jeg ikke er, fordi at han vil jo også godt selv leve. Han er slet ikke klar til at tage fra, har han altid sagt. Men det med, at man er dødssyg, og man skal herfra, men man overhovedet ikke er det. men det er jo også lige nøjagtigt det, at man ikke er parat til det. Jamen lige præcis, og vi havde jo håbet på, at den livsforlængende behandling, der han jo fik, at den jo virkede. Men lægen havde godt sagt, at den virker på nogen, og på andre virker den ikke. Så jeg havde jo gået og håbet, at den virkede på ham, så vi havde ham i mange flere år. Ja, Grea? Hej. Med dig? Hej. Jeg kom lige op for at fortælle, at der er nogen, der spørger om du vil fortælle om, hvad for nogle diagnoser du snakker om til, eller vil have som personer til dit emne live. Ja. Jo, selvfølgelig. Jeg tænker, at det betyder ikke at være nogen sådan speciel diagnose, men gerne noget, hvor der ligger noget fortælling bag netop, for eksempel, hvordan det har været at få diagnosen, og hvordan det har påvirket